Jeg er ikke stolt af noget som helst. Skal man være det? KEVI havde et hjul, hvor der var to hjul i, men de sad helt tæt. Og jeg sagde, hvis vi nu skiller de der hjul ad og får akslen ned imellem, så kan vi sænke højden på stolen og på stolbenene, så de er mindre i vejen. Det prøvede vi os frem til, og vi havde så en overgang. Der blev de to hjul holdt fast af nogle fjeder, og det fungerede meget godt, når man kørte lige ud. Når man drejede med stolen, så faldt hjulene af. Men vi fik holdt på de der hjul der, som så viste sig at være en verdenssucces, fordi de drejede bedre, de fungerede bedre på mange måder. De internationale konkurrenter fandt ud af, at de kunne få den produceret i Kina, og så kunne de slippe for at betale royalty og sådan noget. De laver vel nok i dag cirka 20 milliarder kopier af hjulet på verdensplan. Så det er næsten hvad møbel du finder med hjul på, de kører på KEVI-hjul eller kopier af KEVI-hjul. Design gælder jo om at finde en endelig form på noget, hvor man også minimerer materialeforbruget, energiforbruget, uden at maksimere prisdannelsen. Ikke? Jeg synes, design bør være tilgængeligt for menigmand også. Det skal ikke være sådan et overklasset produkt. Jeg ser da frem til alle jeres syge farver, fordi det er hele stolen, der får den farve der, ikke? Jeg er lidt træt af de der forkromede eller sortmattede stil, ikke?